Kan du sparke dig selv i hovedet? Kan du bare sparke, og så bare... Prøv at sparke dig selv i hovedet. Ej, hvor... Vildere! Hvor kan du lære det derhenne? Karate. Han er skater, selvfølgelig kan han det. Det er sådan noget, man lærer på internet. How to be a ninja. Hvordan ser det ud? Så skal jeg lige lave Kan du godt bare stå, og så bare lave en baglæns i luften, sådan, og så lande igen? Uden at hoppe. Ja, det er gjort. Har Har han gjort det? Ja, nej. Jeg kan ikke lave en baglæns uden at hoppe. Rimelig hurtigt, faktisk. Jo, man kan. Kan ikke lave. Jo, du kan se. Han hopper jo også. Gør det der med armen. Han starter jo med at hoppe. Jo. Men altså, han hopper. Det synes jeg bare er herfedt. Og de står gerne sådan flere par tæt på hinanden. Jeg synes, du skal trække sådan en boldhøjde, mens der står og filmer. Lige der, du ved. Jeg skal have Ninja Kid på film.